Som I kan se, så er vi jo rigtig glade for julen her hos Martin Christensen Biler. Og nu er vi jo på vej ind i anden uge i december måned. Og ja, det giver så anledning til, at vi skal i gang med vores anden adventskonkurrence. Og i denne uge, der stiller vi alle de her dejlige ting her på højkant. Der er lidt snaps og lidt dejlig specialøl, noget ripasso-vin og lidt andet godt til ganen. Og sidde være en tro, det eneste I skal gøre, det er at fortælle alle os andre, hvem I gerne vil dele det her med. Og så tag vedkommende. Ja, og så er I med i konkurrencen, så enkelt er det. Så jeg håber, I er med på smøgen. Så kan I have en god weekend, og god anden advent til jer alle sammen. Hej hej!